Jeg vil vise halveringskonstanten, og det skal vi bruge en eksponentiel udvikling. Så vi tager funktionen til t er lige med b gange med a opløftet til. Og da vi ved, at det skal halvering, så skal den også falde, og derfor så skal a altså være mindre, eller højere end 0, men stadigvæk mindre end 1. Derfor har vi en der kommer til at se sådan her. Og ved at der, hvor vi skal på y-aksen, der ligger b. Så det starter med at skrive. Så vil vi starte med at sætte et punkt, som vi kalder for T1, som vi sætter her. Og så følger det op, til det rammer vores linje. Og så har vi herude funktionen til T1. Og da halveringskonstanten, så har vi cirka halvdelen ind, sætter en streg igen, og op til vores funktion, trækker ned. Og det mellemrum, der så er her, det kalder vi så for t, stor T, 2. Og derfor kommer punktet hernede til at hedde T1 minus stor T. Og derfor har vi her funktionen, hvis det står lidt småt, funktionen til T1 minus stor T2. Og nu vil vi så bevise, at 2 gange funktionen til T1 er lige med funktionen til T1 halv gang i stedet for 2 minus store T2. Og så starter vi med, at vi sætter vores funktion ind i stedet for. Så vi har her en halv gange med b gange med a T1, som er lige med b gange med a opløftet T1 minus store T2. Og når vi har b på den side, så kan vi sagtens fjerne ved at dividere med b på den side. Og den projektforklaring, så må lad os bare ud med det ene. Ja. Så nu har vi funktionen tilbage, eller en ligning tilbage på en halv gange a T1 er lige med a T1 minus stor T2. Så nu tager vi så og bruger tætsregneregel nummer 2, hedder det, som siger, at den her over bliver stående til sammen 2 gange a T1, nej, halv gange a T1 er lige med, det er ikke så godt sted her. Og så har vi stadigvæk herovre. Ja, så kommer vi til at sætte a opløftet i T1 minus a opløftet i T2. Og nu har vi så a i T1 på begge sider. Så derfor så dividerer vi lige med a i T1 igen. Her vil vi også gå frem med b. Og derfor går vi fra hinanden. Nu har vi så stående, at en halv er lige med a Er det ikke divideret?